ildfugle og det her hold. Hvad er det egentlig, det er? For det første så handler det meget om, at vi er på et hold i de næste 12 uger, hvor der er nogle regler, der er gældende. Et, det er, at vi alle sammen er det, man kalder ikke uddannelse eller jobparat. Hvilket betyder, at kommunen har kigget på jer med de øjne, der siger, at der mangler lidt for, at man kan komme ud og få et job eller få en uddannelse. Så jeg skal til at tænke uddannelse af jer selv, ved vi laver alt muligt andet. Aldrig siddet i en sauna. Har du ikke? Så det er det første gang? Det er første gang, jeg sidder i en sauna. Det bliver slemt, tror jeg. Hvorfor ikke gøre det med tøj på? Det kan være, at man har nogle manglende færdigheder, f.eks. bogligt. Og det kan også være, at man har nogle private problemer, som gør, at man ikke lige er i stand til at finde overskud til at skulle starte på det her uddannelse eller arbejde. Jeg hedder David Lund Melgaard. Jeg er 23, og jeg bor ude i Himmellev, et sted, der hedder Elund. Ting, jeg er bange for, det må nok være at skuffe folk. Jeg er rigtig bange for at skuffe folk. Forventninger til forløbet, der har jeg kun, at jeg forventer, at det bliver sjovt og hyggeligt. Og til de øvrige, det eneste, jeg stort set forventer, det er, at jeg accepterer mig som mig. Det var fandme nice. Vi har en person, som er forsvundet og har været forsvundet et par dage. Så det handler om, at vi hurtigt skal ud og finde den her person, inden personen dør af kulde. Det er godt, bare lige er sikker på, at vi gik klart igennem. Skifter. Slut. Jeg tror, vi er ved vejen nu. Det her er modtaget. Slut. Nej, jeg vil ikke kalde det her. Jeg tror, det er, når den drejer, og så svinger den lidt. Du tager skraldet der stedet. Ja, men det skal jeg nok gøre. Så også, at alle, der har været her, er gået herfra med et øget selvværd og en øget selvtillid, hvor de har sagt, at jeg føler mig mere parat til at være selvstændig. Jeg føler mig mere parat til at tage nogle beslutninger og gøre noget godt for mig selv. Og så kan jeg kun komme i tanke om to, der ikke er begyndt at tænke på, hvad de gerne vil uddanne som eller i arbejde som. Det tænker jeg er et ret stort fremskridt. Kontra dem, der starter altid med at sige, jeg ved ikke, hvad jeg vil. God borg. Jeg synes, det er en flot borg. Ja, skide godt lavet, mand. Nok sige, at det er oplevelserne, man tager med sig hjem, og man kan have dem i rigtig lang tid. Man lærer at støtte hinanden og sådan noget. Jeg har fået tænkt lidt over, hvad du gerne vil lave med de 12 uger, ikke? Det vil jeg ikke. Der kunne være et bud. Altså jeg vil, nu hvor jeg har oplevet det lidt, så vil jeg gerne ud og have arbejde, hvor man kan hjælpe andre folk til dagligdagen og sådan noget. Gøre det bedste for at hjælpe andre folk med et bedre liv, eller redde et liv, eller sådan noget. Så hvorfor ikke sagt, at du skulle komme på sosu-skole, når du fandt? Jeg har også planer om det, men det er igen det der med, jeg føler mig ikke helt klar. Jeg bliver jo træt efter 3-4 timer. Ja, men sådan, det er jo en tilstand lige nu, kan man sige. Hvis vi nu kunne på de næste 12 uger bidrage til at ændre, ja, men det er også det, jeg håber. At du har mere energi til længere dage, så tænker jeg, at sosu-skolen kunne da være oplagt at få dig ind på. Det kan det helt klart. Sætter vi tempoet lidt op. Det er for meget. Okay, vi prøver lige.